Undskyld, håret det krøller lidt. Jeg har ikke lige noget at få et bad. Der er ikke nogen grund til at gå i bad for tiden. Der er alligevel krudtslam over det hele. Der er røg i luften, der er blodstæt. Plukker I uller? Sammen med en perker? Jalla, hvad fuck vil I gøre, man? Hvad fuck vil I gøre? Det var et lyn. Hvad helvede er der galt med dig? Prøv at gøre os til grin, eller hvad? Hvorfor siger du det? Du render rundt og taler om æblegrød. Du kravler i træer med en nære. Er du blevet idiot, eller hvad? Nå. Esben, jeg synes bare, jeg skal køre igen. Hvad siger du? Knapper din mor, hvis du kommer og afpresser mig igen. Jørgen, gider du ikke lige at lære vores lille sorte ven, hvordan man taler til folk her i landet? Så. Hvad fanden laver du? Fucking røvhuller. Og til BA, hvad fuck I kalder jer, hvad fuck I tror I er. Jeg er fucking ligeglad med, hvem fuck I er. Forstår I? Om I har 6 eller 7 eller 8 brødre, så tager vi jer bare på strip. Vi tager jer en om dagen, en om ugen. Vi er fucking ligeglade. Holger, tag ham væk herfra. Det her, det kommer du til at fortryde, du gør. Og dig, dit sorte svin. Du er færdig. Du er død. Knapper dig, hvis du prøver at afpresse mig igen, din fucking støder, mand. Bare stå og skyde folk sådan. Smødre, jeg knipper jer smødre. Pas på! Ja, vi knipper jer også. Hvordan så holder du op? Det er fordi, jeg er ude af... Okay, min bror. Det er en pakke, der styrer Danmark. Wallah, har I set Yahya Hassans hoved i en kamera, inde i en kamera?